Ud og se bold igen i dag. Den her gang er vi altså taget til Bremen for at se Werder Bremen mod Hertha Berlin. Og chefen er med. Kuk, kuk. Vi stod her og var i gang med at få vores pressekort, og så kommer Hertha-bussen fandme. Så det kan være, vi får lov til at se OC allerede. Det er sgu lidt sjovt. Hold da kæft. Og nu er vi jo en havneby i Tyskland, så lidt specielt var det ikke kun hotdogs, der var der også en fiskebod. Så vi har begge to lige fået en fish fillet. Glæder vi os? Med konfetti, de har kastet rundt til fansene. Det er en god sæson, du har det spillet, men det er nummer 1.